Det kan godt være, du synes, at jeg er streng. Jeg vil bare gerne have en dreng. Det kan godt være, du synes, jeg er streng. Jeg vil bare gerne have en dreng. Hej knægte, jeg hedder Jeppe, og jeg skal stå for at anmelde den nye LOC-video, som er featuring Kelly Clarkson, hende derovre fra USA. Og jeg må sige, da jeg først så den, så synes jeg, den var rigtig god. Men da jeg så anden gang, så kunne jeg se, at det var ikke Kelly Clarkson, men 4 Pro, der medvirkede. Det var jeg rigtig skuffet over. Det handler bare om at røbe alle sine hemmeligheder. Så får man sgu damerne. Ja, hej alle sammen, mit navn det er Musse. Jeg vil bare sige, det er mig, der har vagten i dag. Så der skulle være nogle problemer, så kan I bare lige sende mig en sms'er. Jeg er altid åben. Som min gamle mor altid plejer at sige. Ej, hun er gammel prostitueret jo, så det giver mere mening. Nej. I ved ikke rigtig, hvad det er med det der hippe oppe nu. Det tror jeg aldrig rigtig forstår mig på, hvad det er for noget med noget. Det er noget med noget, hvor de skyder hinanden, og det er noget med at rime. Nej du, så kan jeg bedre lide en god gang jazzmetal. Det vil man satme være. Jeg tænkte på, om du ikke ville med hjem til mig efter skole og suge noget pind og spille noget FIFA. Det kunne være møggrineren. Ja, der er jo ingen tvivl om, jeg gerne vil starte med at give et skud ud til alle mine hjemmedrenge. Først og fremmest vil jeg gerne sige tak til dem, der har hængt i og bare har hængt ud med mig og forsynet i så lang tid. Det synes jeg er meget, meget nice. Og jeg kan sige, at jeg dækker det for vildt. Første gang jeg mødte en blød sno, det var i forgårs. Jeg husker det, fordi det var mad dope. Fanden er blevet glad for graffiti. Jeg var ude at male i 8 timer i går. Togstationer og S-togskupéer. Men, som man altid siger, hvis man virkelig elsker noget, så skal man også holde fast i det. Første gang jeg var på Hjallerup Bymarked, så kom min far hen og spurgte, om ikke jeg havde lyst til at køre en tur med hans Toyota Yaris. Så sagde jeg, hvad tror du mor siger til det? Så siger han, hold kæft, Thomas! Jeg kan godt lide karamel og strømper. Det er bare alle de ting, jeg skal lide. Det er det eneste, jeg rigtig synes om. Du kan tro, når mig og far vi i uger går på diskotek, så kan vi bedst lige at høre Westside Connection. Taler gadesprog. Rapporter fra Danmarks mørke og grå. Vi ved, hvor galt det nemt kan gå. Vi kunne ikke se det dengang vi var små. Jeg har knægtet det Jeppe her. Jeg er kommet for at anmelde spillet, som hedder Free Your Fucking Mind. Og som handler om, at man er en lille rytter med et spyd, som er taget til Kuwait for at fortælle, at Beyoncé hun er lesbisk. Det er et meget sjovt spil, som får alle dine sanser stimuleret ved blot en muskel, nemlig smørhullet. Jamen altså, hvad fanden kan man også forvente af sådan 2 tvillinger der skal stå og lave hakkebøf til en lørdag morgen? Ej, det foretrækker jeg sgu ned og se. Du kan tro, når jeg er ude og køre på scooter sammen med far, så siger han til mig, at jeg skal til mig ordentligt. Og ikke lægge at lave overhalingskørsel. Men så siger jeg gerne til far, du kan være helt ganske rolig, far. Jeg har taget en god hjelm på. Der er vist ikke spørgsmål om, hvorvidt dynamit det springer i luften under ild. Hej Jeppe, din gamle biskop. Skal du med ud i skoven og bare fægte med pikken? Eller ikke pikken, men altså sådan nogle skumsvær, jeg har lavet. Så kunne det være, at vi lige kunne i pausen måske lige lægge lidt tæt. Nøgne. Eller ikke nøgne, men altså bare sådan måske lige, hvor vi ikke havde så forfærdeligt meget tøj på.